Når man skal klippe sin skitse ud, så man er klar til at sy på stoffet, eller sy stoffet, så skal man bruge først selve stoffet, og man skal bruge en stofsaks. Stofsaksen, den klipper kun i stof. Derfor er den super skarp og god til at klippe i stof med. Nu leger vi, at den her og den her har samme farve, så derfor har jeg selvfølgelig valgt en farve, der passer til min skitse. Man skal både klippe forstykke og bagstykke ud. Den nemmeste måde at gøre det på er, at man klipper selvfølgelig tæt på der, hvor der er klippet allerede. Den nemmeste måde at gøre det på er ved først at klippe lidt groft for langt. Sådan her. Fordi nu har jeg mulighed for at folde. Så kan jeg nemlig på den her måde klippe 2 på en gang. Noget rigtig smart man kan gøre her, det er at man kan sætte knappenåle i. De ser sådan her ud. En flad ende og en spids ende. Jeg stikker igennem hele vejen og gør sådan her igennem her. Og også lige på den anden side, fordi på den her måde, så kan mit mønster, det er det man kalder skitsen nu, så kan mit mønster ikke flytte sig, når jeg klipper. Så, nu er jeg klar til at klippe. Så klipper jeg ud efter min skitse. På den her måde, så får jeg 2 helt ens stykker. Første trin, det er, at man laver selve formen på ens bamse. Og bagefter, så kan man enten sy forskellige detaljer på, eller man kan filte det på. Nu har jeg altså 2 helt ens her. En for og en bag.